Så vi skulle i lufthavnen. Jeg har fået en tjener på. Klokken den er altså lige nu. Hvad er den? Lidt over? Er det 5, tror jeg? 4, så vi har været... 34, tror jeg, den er. Ja, vi har været tidligt oppe. Så kom vi igennem den lidt mere kedelige del. Security. Kom af med det er bagage. den, der er spændende, skat. Om man kommer igennem med leje. Har det gjort? Det gjorde vi. Så er vi ankommet til hotellet efter en forholdsvis lang bustur. Og vi er sultne, og vi er lidt trætte, men vi glæder os mega meget til at se vores værelse, og så komme en døb i poolen. Jeg synes, det er for i dag. Er det cleaning? Nå, kan I bare komme ind? Fedt, må vi få en roomtour? Ja, jamen, vi tager lige toilettet først. Ja, hvor fint. Ganske udmærket. Ja. Så en lang bruse der, et skab. Dejligt stort værelse her. Det eneste, der var lidt mærkeligt, da vi kom ind, og så tænder han det der lys, og så er jeg lidt, kom over. Så kigger jeg der, hvor er den store krone? Ja. Der var ikke noget. Men så sagde han sådan, kom. Og så åbner han. Wow. Wow, okay, wow, der kommer bare flashbang her. Der. Sådan der. Voila. Hvor lækkert. Det er hyggeligt. Og så er der bordtennis og bordfodbold og sådan noget, når du lige skal banke det. Se der. Okay, vi har fået vores første all-inclusive drink. Og jeg tror cirka en helt. Var det gin hertil, eller? Ja, der omkring. Ja, det er en gin. Hvad hedder det? Gin tonic? Det er en gin tonic. Og du har fået en... En rom og cola. Så lad os prøve at smage på den. Skål. Skål, skat. Skål. Og okay, skål YouTube. Ej, fuck, den er dårlig. Ja, den er stærk. Hvad rater du den? Altså, den er effektiv, men god. Så er vi hoppet lidt ud og kigget lidt, hvad der egentlig er sådan rundt på hotellet og her i området. Og vi fandt lidt her. Der er i hvert fald lidt butikker her og lidt af hvert. Og så tænker jeg bare, at vi går lidt rundt og kigger. Der er katte overalt på vores hotel, og de er bare nuttede. Ja, fuck, den er sød. Den kigger op. Okay, shit. Ej, nu kæmper de. Ej, de er ja. Nå. Vi er på vej op til morgenmaden, og vi tænker, at vi skal have sådan en ægte pooldag i dag. Ja. Det føler jeg sådan er lidt obligatorisk på første dag. Ja, den ene bokser mod mig. Vi har gjort os lidt klar, og nu tænkte vi, at vi skulle ud og prøve stranden. Der er nemlig nogle shuttlebusser, der går gratis hen til stranden. Ellers har vi bare ligget i poolen hele dagen. Men nu tænkte vi altså, at vi skulle ud og prøve at se, hvad stranden kan. Og så eventuelt forhåbentlig få solnedgangen med. Det kunne være virkelig flot, så kan man også få skudt noget pænt content. Så kom vi hjem og Fået noget aftensmad og fået lidt drinks, sådan lidt all inclusive. og jeg tabte Yatzy. Ja. Men vi har valgt at blive hjemme i aften, fordi vi har booket en tur i morgen tidlig. Klokken 8 bliver vi hentet på hotellet. Så vi skal ned og have morgenmad klokken 7, Ja. afsted klokken 8. Og vi skal altså ud og køre ATV i morgen. Vi skal ud og se et eller andet. Vi ikke ved, hvad det er, men det er rigtig flot, meget Insta-worthy. Men vi tænker i hvert fald, at vi bare siger godnat herfra. Og så skal vi se lidt Arcane på Netflix. Ja, det er vi i hvert fald ikke enige i. Hun elsker at se Arcane, hun lyver. Vi finder ud af, hvad vi skal se, og så siger vi bare godnat, og så ses vi i morgen. Sådan der. Hej alle sammen. Godmorgen. Nu er vi sgu snart på tur, og skal, jeg ved ikke engang, hvad første skal være. Jeg har ingen idé, men I får lov til at komme med. Vi har pakket GoPros og det hele, så det, Ja, det det spiller. bliver mega fed dag.
Nå. Hvor er vi henne af nu? Out of nowhere. Lige får lov til at vente her en halv time. De her lejligheder, eller jeg ved ikke hvad man huse, der er bagved her, dem bor der folk i. Det sætter lidt ting i perspektiv. Det gør det. Nå. Så er alle turisterne heroppe nu. Så er det fandme inde ved festen. Ej, man kan købe noget drik. Der er mange mennesker. Og så er vi ankommet. Next stop. Og vi har fået nogle venner på turen her. Så vi skal op og... Okay, jeg ved ikke om I kan høre mig lige nu, men det blæser helt vildt meget herude. Og vi skal åbenbart ikke ud og ride kamel. Vi skal ud og køre ATV nu. Så nu har jeg lige lånt hans solbriller. Fordi jeg ikke havde husket min egen hjemme fra Danmark. Og så skal I på den her bandit her. Ses derude. Så er vi færdige med at ride kameler og køre ATV. Nu slapper vi lidt af, og så er vi sådan en lille byggekrog. Hvad kalder man det? Så er det på nødningsfest. Så kommer jeg med og ser alle de seje fisk. Og vi skal prøve, så vi kan finde Nemo og Dory. Ses under vandet. Er du en såret kriger, skat? Ja, jeg var ude og svømme, og så kom der en haj. Og så bed den først her, og den har også haft fat i tæerne dernede, men så har vi en doktor med os. Det er dig. Nu er vi ved et shoppingcenter. Vi må se, om der er noget, vi kan bruge. Så har vi en halv time her, og så ved jeg stadigvæk ikke, hvad vi skal efter. Men nu vil vi se, om vi kan finde noget lækkert og billigt. Vi skal i hvert fald bruge dem pris. Den kom vi til Canyon. Vi er bare lagt og sovet i den bus nærmest. Jeg er virkelig træt. Ja, en lang dag. Det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt. Så vi skulle i ørkenen. Efter vi har fundet noget, eller det var faktisk en af grundene til, at vi på den her tur, det var fordi, at der var sådan en rigtig flot spot, sådan meget Instagram-ig. Nu går det sådan, at det er 3. Så det er det, vi er på vej hen til. Og der er pigge i, pas på. Ja, det er det, vi er på vej hen til, tror vi i hvert fald. Ja, her har vi vel fundet et ganske fint Instagram-sted, hvis du lige kan få det hår ud af den sidste knap. Scenes. Ja, der er i hvert fald lys her. Virkelig godt her, skat. Så, YouTuber. Så er vi på toppen, tror jeg. Der er jo mange toppe. Vi kan også godt... ja. Vi har gået meget opad, og op af alt muligt mærkeligt. Se den her, den er crazy. Man kan se solen, der går ned bag en af de her bakketoppe her. Jeg ved ikke, om jeg kan få lov til at zoome ind her. Den sådan, der ser det ud. Natasha har haft rigtig travlt, siden vi filmede sidste klip, I så. Og det, hun har været i gang med at bygge alle dem her. Prøv lige at hoppe over den, skat. Prøv lige at gå tilbage. Sådan der. Så er vi altså kommet hjem på hotellet igen, og der er gang i noget børneunderholdning herfra terrassen. Og der kommer også noget underholdning nu her. Så jeg tænker, at vi sætter os her, sidder og spiller lidt Yahtzee eller et eller andet, og hygger, og så ellers bare på hovedet i seng. Du har brugt min telefon til at sætte den her sang på. Hold nu op. Okay, vi stopper den her. Godnat. Jeg gjorde det. Hvad gjorde du? Jeg skaffede de gode pladser. Klokken 7 i morges, fordi vi har nemlig pooldag i dag. Og det betyder, at man skal have nogle gode pladser, hvor at der er sol. Så
Jeg var sådan en rigtig kriger, ligesom alle andre. Og sat nogle håndklæder der. Men nu skal vi ned og have noget morgenmad. Jeg ved, du rigtig gerne vil hen og have nogle vafler med chokolade. Ja, og, det skal jeg bare ved her. Ja, og så er det ellers bare en lækker pooldag i dag. Og så har jeg også lidt arbejde senere, nogle møder og lidt, jeg lige skal tjekke op på. Men det er jo det, der er fedt ved, at jeg kan tage mit job med på ferie. Og jeg skal se kagen, imens du arbejder. Ja. Jeg er lige smuttet en tur rundt på hotellet for at finde nogle lækre spots til lidt clips til en UGC-video. Jeg fokuserer rigtig meget på at få mit rejseportfølje op at køre, og derfor vil jeg gerne lave nogle ret fede clips på den her tur, så jeg kan opdatere min rejse UGC, og så forhåbentlig skaffe nogle flere rejsedeals. Det kunne være virkelig fedt, så det er det, jeg arbejder på lige nu. Sidder du her og chiller? Så fik vi altså brug for et break fra poolen, og så kom hen til en anden pool. Eller... ja, det var virkelig dårligt. Hvad spiller vi om, skat? Hvis jeg finder noget i aften... Har du fortalt, hvad vi skal? Nej. Okay, i aften der skal vi på sådan en tur eller sådan noget. Vi skal ind til et eller andet storby, og så skal vi shoppe. Ja. Så lad os sige, at man finder et eller andet, man gerne vil have. Så skal den anden give det. Ja. Oj! Oj! En chance. Ej, det synes jeg. Nej! Tillykke. Så må du få et eller andet i aften. Jeg satte mig i reception på et lille working spot, fordi jeg lige har nogle møder, der skal igennem. Så det får jeg lige gjort her, inden vi skal på tur i aften. Så ja, jeg har et møde med Online UGC Academy teamet. Det har vi hver uge. Alright, jeg har haft møde nu, og nu skal vi have kameraet op her. Nu har jeg lige lavet noget praktisk arbejde. Jeg har lavet en PowerPoint til mine elever, som jeg lige har delt, hvor jeg forklarer lidt omkring nogle strategier og tips til at finde samarbejdspartnere. Det har været efterspurgt, så derfor har jeg lige lavet en lille PowerPoint, som jeg har delt med mit school community og lagt ud nu. Og så har jeg lige fået svaret alle mine elever og fået skrevet nogle DM's, eller fået svaret på nogle DM's. Så jeg har egentlig arbejdet for nu, og nu tænker jeg, at jeg skal op og gøre mig lidt klar til, at vi skal ud i aften. Så jeg skal nok lige op og have et bad og fikse min make-up og gøre mig lidt i stand til, at vi kommer ud i aften. Så er vi ankommet til en lidt større by ved navnet Nama Bay, og der skulle være lidt shoppingmuligheder og ja, bare sådan lidt at kigge på. Så det håber vi kan noget. Det må vi se. Hallo, hallo. Fik du lige den her gratis? Ja, det kommer der ud, ja. Wow, hvad? Det er flot. Alright, Navis lille YouTube-vlog. Vi står her i sådan en herlig butik. Ej, de er altså ikke særlig pæne. Nej, men vi leder lidt efter sådan en venindearmbånd, vi kan få. Ja, sådan en feriearmbånd. Det her været pænt, hvis jeg ikke... der er ikke noget på den her. Prøv at vise den til kameraet. Ej, okay, den er ikke pæn. Så vi har lige brugt måske en halv time på at diskutere med en, jeg skulle lige sige tyrker, egypter, og fået en god pris på en tur, vi skal på i morgen. Vi skal ud og paraglide, vi skal på bananbåd, og så skal vi på sådan en tube, så det bliver sådan en rigtig adrenalin-dag. Så det bliver fedt, og vi fik det ned på 2.800 egyptiske, som er 400 kroner i alt, tror jeg, og de kommer også og henter os. Så... Med transferen, ja. Ja. Det glæder vi os til, og nu går vi på sådan en rigtig stor gade, og jeg tænker bare, at vi går lidt rundt hernede og kigger videre. Ja. Og nu stopper jeg videoen her, fordi det her det var enden af vores Egypten-vlog part 1. Du kan følge med på kanalen for part 2, som meget snart kommer ud. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med i den her video. Vi ses!